Jo, ja, det kan jeg godt lide. Mm. Det er meget fint, den der. Skal I være på nettet her? Ja, måske. Ja. Vi har det der mobilnet indtil videre. Ja. Og det virker garanteret heroppe, fordi men nu er der jo meget snak om, at det er så dårligt tjekket med net og mobil. Og hvis folk skal ringe 112 og sådan noget, det kan godt være, at det bliver bedre. Jamen, det er der været utrolig meget snak om. Det er da også skål, men ikke der ringer sammen. Ja, det ligner der ikke noget. Hvad så med den her? Ikke noget. Sidste mand i vandet er en knækfølelse, hvad er det for noget? Ja, det er jeg ikke. Nå, de bliver til følelser, ja, det kunne de godt blive. Så har jeg Misha. Hej, Misha. Sig hej. Det er bare noget pjat. Ja, det er bare noget pjat. Okay, så skal jeg have over mig, Pia. Jeg skal bare have bilen her. Jeg sidder her.